Ja. Hvornår og hvor boede du, da du var i Sydafrika? Jeg boede i Sydafrika 1954 og 1955. Jeg havde en bror til min mor, en onkel, som inviterede mig derud et år. Og det var meget, meget spændende. Det var det, og det var jo en chance for mig, og jeg var ikke mere end 18 år. Okay. Og jeg boede uden for Johannesburg, cirka 50 km uden for Johannesburg, hvor han var ansat som civilingeniør i noget schweizisk firma, der hedder Bramboveri, hvor han var chef for afdelingen dernede, og han var meget velhavende. Og jeg kom for gode forhold, men det her, det var for meget. Det var spændende at opleve, men da jeg kom hjem, der kunne jeg godt se, at det var rart at komme ned på jorden igen. Vi boede på en stor farm, og lystfarm, hvor der var et stenbrud, og hvor jeg havde en ridehest, og den bed jeg bare om at blive bragt til hen, hvor jeg gerne ville have den, og så blev den sadlet op. Og så sådan var det. Det var et luksusliv. Okay, så skal vi måske snakke om apartheid. Ja. Hvordan mærkede du apartheid? Jeg var ikke mere end 18 år, og jeg havde ikke gjort mig nogen tanker om, hvad der var dernede om apartheid. Det kendte jeg helt ærligt ikke ret meget til. Og vi havde fløjet derned. Dengang tog det meget lang tid. Det tog 40 timer måske deromkring, og så skulle vi hentes og bringes ud til farmen, hvor vi skulle bo. Og det var specielt. For det første var jeg jo lidt træt og lidt rundtosset, og da vi så kom derud, så stod alle deres tjenestefolk i hvide dragter med røde bånd og i en lang række. Og der var jeg jo sådan, så gik jeg hen og sagde goddag, og det skulle jeg jo ikke have gjort. Sådan måtte jeg jo så lære det første, at man gav ikke hånd til indfødte. Okay. Hvad mente du dengang om apartheid? Ja, så boede jeg der jo længe. Jeg boede der næsten et år. Jeg mente jo, forblændet af omstændighederne, at dem, der boede i vores område på farmen, de havde det rimelig godt. Jeg mener ikke, at der var nogen der blev hverken slået eller pisket eller noget andet. Og de blev behandlet godt, men det var jo anderledes. De boede i deres små bitte hytter, og de fik udleveret et stykke sæbe om ugen og noget mad, og ellers var de så tjenende ånder på farmen og i stenbrudet. Jeg tænkte egentlig ikke rigtig over det før, at vi fik besøg af en forfatter, der hed Henrik V. Ringsted. Og han var meget kritisk over for apartheid. Der begyndte jeg så at tænke lidt over, hvad det egentlig var for noget alt sammen. Og så kunne jeg jo også godt se, når jeg kørte ind til Johannesburg, at i parkerne på bænkene, der måtte jo ikke sidde, de må ikke sidde på samme bænke. Der var bænke til hvide og bænke til sorte. Og på strandene, når vi samtidig var ved vandet nede i Durban, der måtte de ikke bruge de samme strande. De måtte ikke gå i de samme parker. Og de skulle have et identitetskort på sig. Jeg begyndte at tænke over det må jeg indrømme. Men stadigvæk ikke så kritisk, fordi jeg var jo sværtet lidt af min onkel, som synes, at det var det eneste rigtige. Nu var det jo ikke kun apartheid for sorte. Det var også for inder og for farvede og asiater. Og apartheid betyder jo adskillelse. Det var adskillelse af racerne, ikke? Men det var jo oprindeligt lavet for, at de hvide skulle bevare deres overmagt, fordi de var færrest jo. Der var ikke ret mange hvide i forhold til de farvede. Så jeg begyndte at tænke lidt over, det må jeg indrømme. Okay. Hvad mener du i dag om apartheid? At set i bagspejlet, så kan man da godt se, at det var forkert. Navnet, når man tænker på Nelson Mandela og ham, der blev præsident, det var jo fantastisk. Og det har været sjovt at følge. Men det er jo ikke... Jeg har stadig en fætter dernede, jeg har kontakt med, og vi har besøgt. Og de har det jo ikke godt i dag heller. Nu har de alle de juridiske rettigheder, dem er de klar. Og de har samme juridiske rettigheder som de hvide. Men de bor jo stadig, mange af dem dårligt, og mange af dem har svært ved at slå sig fri af slummen, ikke? Ja. Har det forandret dig og dit liv, at du har oplevet apartheid på nært hold?
det vil jeg egentlig ikke sige, nej. Men når jeg tænker over det i dag, altså oplevelsen for mig dernede var jo fantastisk. Men jeg vil ikke sige, at det forandrede mit liv. Opholdet dernede forandrede mit liv. Jeg kunne se, at penge er ikke alt. Altså, jeg måtte jo tage et job på en Irma-feriekoloni, når jeg kom hjem derfra, for at komme lidt ned på jorden, fordi det var meget... At man behøvede aldrig at samle sit tøj op for gulvet eller noget andet. Det var... Der var tjenende ånder over det hele, og jeg havde et godt forhold til dem. Jeg kunne godt lide dem, jeg snakkede med dem. Men man måtte jo ikke sådan mixe. Hvad er dit stærkeste minde om apartheid? Ja, det er nok dem, jeg så arbejde i stenbruget under meget dårlige forhold. Og så vidste jeg også, jeg har også været nede i guldminerne, og det var jo også, men sådan er det jo også i dag med de hvide, der arbejder i guldminer og andre dele af verden. Det er noget værre møgjob, og det var jo det, de sorte havde dengang, mestendels. Det var møgjob. Ja. Okay. Super. Var det godt?